Jeg er Bente Fisker. Jeg arbejder som kinesiolog. Jeg arbejder komplementært. Og i 2019, der tog jeg et skridt videre og tog en uddannelse i City of Light i Golden Child-energien, hvor vi netop arbejder med energien. Og energien er jo det vigtigste for et godt liv. Og det jeg gør, og det jeg kan hjælpe dig med, det er at teste din energi til, at du kan få dit fulde potentiale. Og lige nu faktisk, der tilbyder jeg mit 12-trins program til, hvordan du kan lære at helbrede dig selv. Og det ligger her på min hjemmeside. Det er absolut muligt for alle at gøre det. Og det er lige til at gå til. Og hvis du gerne vil vide noget mere om dine behov, så tilbyder jeg også en 5 minutters kvitterfrit for dig samtale. Helt tryg samtale. Og det gør du bare ved at kontakte mig og sige, at du gerne vil have din samtale. Jeg glæder mig rigtig meget til at hjælpe så mange som overhovedet muligt.